Tusen takk, Bjørn. Takk skal du ha. Kunstig intelligens. Heldigvis så er det menneskene som styrer maskinene enn så lenge. La oss bare håpe at det forblir sånn i fremtiden. Jeg sa vi skulle dykke inn i science fiction-verdenen. Det blir ikke noe mindre av det nå, neste del av programmet. Vi skal altså snakke om hva som skjer når man kan gjøre to ting på en gang. Og som dere vet, det er egentlig ikke mulig. Selv ikke kvinner klarer egentlig å gjøre to ting på en gang. Når vi sier det, så er det ljug. Men et sted er det mulig, og det er innenfor kvantefysikken. Og jeg skal ikke engang prøve å forklare dere hva kvantefysikk egentlig er, for det har vi en ekspert som skal gjøre for oss. Men altså, i kvantefysikken kan man være to steder på en gang. Og når man kombinerer kvantefysikk og datamaskiner, ja, da får man noen maskiner som er altså så på steroider i en annen galakse, at de kan gjøre ting som ikke vi engang kan drømme om nå. Jeg nøyer meg med å si såpass mye om kvantefysikk, fordi han vi skal møte nå, han har vært med på å teleportere, ikke ett atom, men når jeg ser på lappen min, 1000 milliarder atomer. Teleportere. Altså han har fått dem til å flytte seg fra et sted til et annet. Sånn som man kan gjøre i Donald og ingen andre steder. Dere skjønner greia. Han gjør ting få andre av oss kan. Han er professor i kvantefysikk ved Universitetet i Aarhus. Han heter Jakob Skjærsson. Velkommen. Jeg gleder meg. Takk. Scenen er din. Vi hører jo hele tiden om, hvordan kunstig intelligens kan revolutionere vores samfund. Men når vi snakker om disruptive teknologier, så bliver vi allerede nødt til at tænke på, om der er noget på den anden side af kunstig intelligens. Og jeg vil give 2 eksempler på, hvad jeg tror, der kan være på den anden side af kunstig intelligens til disruptive teknologier. Den ene af dem er nede i atomernes verden. Og som I hørte, så kan atomerne være 2 forskellige steder på én gang. Og hvis I ikke lige sådan helt forstår det, så kan I lige sammenligne det med, at I kan sidde her og lytte til mig, og I kan samtidig også være derhjemme og se en god film. Det kan man ikke i hverdagen, men det kan man i atomernes verden. Og hvordan giver det så anledning til, at vi kan lave en kvantecomputer? Først skal vi forstå, hvad en almindelig computer er. Og for mig, så er en almindelig computer bare en sort kasse, hvor der kommer et input, som er en streng af 0 og 1'er, og et output, som er funktionsværdien baseret på det. Og så havde vi det med, at atomerne kan være 2 steder på en gang. Det vil sige, at vi kan bruge dem til ikke at lave bits, men kvantebits. Og hvis vi nu har igen en sort kasse, nu kalder vi den sorte kasse for en kvantecomputer, den er lidt dyrere end den almindelige computer, men den er egentlig det samme. Man har et input på den ene side og et output på den anden side, men den her gang lad os bare tage 4 atomer, som begge to er 0 og 1 på samme tid, så kan de være i 16 tilstande på samme tid. Og vi sender den igennem maskinen, og så får vi beregnet 16 værdier på én gang. Hvis der var 300 af de atomer, så ville de kunne være i flere forskellige bitstrenge på samme tid, end der er atomer i hele universet. Så når vi tager det og sender det igennem vores kvantecomputer, så laver vi flere beregninger, end alle computere i hele verden kan lave i universets levetid. Og det er kraften i en kvantecomputer. Måske har nogle af jer hørt om en kvantecomputer, og om, at når vi engang får en kvantecomputer, så kan vi bryde internetsikkerheden. Det vil sige, at al kryptering på netbankerne kan blive brudt. Og det betyder, at når en dag en kvantecomputer kommer, så al den information, der nogensinde er blevet krypteret og sendt via internettet, bliver offentligt tilgængeligt. Det kan I tænke over næste gang, I sender noget hemmeligt. Så hvornår kommer den kvantecomputer? Det er jo lidt vigtigt at vide nu. Fysikerne, de har samlet sig her i løbet af de sidste par år, og så prøvet at lave et roadmap, eller et Quantum Technologies timeline. Og helt hen for enden af den, der kan vi se kvantecomputeren, som måske hen omkring 2035 vil komme. Men tingene flytter sig hurtigt. Og de flytter sig hurtigt lige nu, fordi Google, IBM og Microsoft er begyndt at pumpe milliarder af dollars ind i at være de første til at udvikle en kvantecomputer. Når teknologien kommer ind i firmaernes hænder, så går det rigtig, rigtig hurtigt. Og hvad er det så, vi kan, hvis vi får den beregningskraft fra en kvantecomputer? En af de ting, vi gerne vil, det er at lave kunstgødning. Der er faktisk
2% af verdens energiforbrug går til at lave kunstgødning. Det er en proces, som i dag kræver rigtig høje temperaturer og højt tryk. Men bakterier kan gøre det ved stuetemperatur. Og vi ved, at der er et lille bitte molekyle, der er ansvarlig for det. Men vi har ikke beregningskraft til at forstå, hvordan det virker inde i bakterien. Med al den beregningskraft fra en kvantecomputer, tror vi, at vi kan aflure både molekylet og bakteriet hemmelighederne og begynde at producere kunstgødning i uanede mængder, som kan understøtte befolkningen, som vokser og vokser. Helt generelt kommer vi til at lave avanceret materialedesign på en helt anden måde. Der er noget, der hedder højtemperatur superledere, som vil give os ren og vedvarende energi. Vi kan måske lave organiske batterier, der faktisk kan absorbere CO2 og dermed være med til at bekæmpe global opvarmning. Vi kan designe helt nye medicinske produkter på en anderledes og mere intelligent måde. Og derudover så vil vi kunne lave komplekse simuleringer eller databehandling. Vi vil kunne forudsige vejret i meget bedre præcision. Og så har vi hørt om maskinlæring. Maskinlæring handler jo om at have en masse data og finde mønstre i det. Hvad så hvis man havde en maskine, der kunne se på alle de forskellige datapunkter på én gang, så ville kunne genkende mønstrene meget hurtigere. Og det er faktisk lige præcis det, som kvantemaskinlæring vil kunne. Den vil være meget hurtigere end almindelig maskinlæring, og det er lige præcis derfor, Google pumper alle deres penge ind i at lave en kvantecomputer, fordi de vil gerne lave deres databehandlingsprocedure 10% hurtigere. Hvorfor 10% hurtigere? Fordi der var den der winner takes it all. Hvis man er bare lidt hurtigere end sin konkurrent, så tager man hele markedet. Så det var nogle af de bud, som vi kommer med i dag, men egentlig så tror jeg, at det kommer til at være lige præcis ligesom hvis man spurgte forskerne i 70'erne, hvad kommer det der internet til at betyde? Det kommer til at betyde en hel masse andre ting, end dem vi egentlig havde forudsagt, og det samme kommer til at ske med kvantecomputeren, med kunstig intelligens. Vi skal forberede os på innovation, som vi slet ikke kan forestille os endnu. Og hvordan forbereder vi os på det? Min holdning er, at vi skal demokratisere adgangen til forskning og innovation og bringe det i så manges hænder som muligt. Det gælder både i den almindelige verden og i kvanteverdenen. Og det, som jeg tror, der kommer til at ske, det er, at vi kommer til at udvikle de første kvantecomputere. Og så har vi en cloud-baseret arkitektur, hvor almindelige mennesker og universiteter og firmaer kan logge sig ind på den her funktionalitet og betale sig for at lave de opgaver, som man gerne vil. Og det er faktisk allerede virkelighed i dag, fordi IBM har en kvantecomputer, som har 5 af de her kvantebits. Man kan ikke noget specielt, men i dag der kan man logge ind på den, og man kan køre sine eksperimenter og få dataen tilbage. De vil gerne i løbet af i år komme op på 20 kvantebits, og i løbet af et par år komme op på 50. Og så mener de faktisk, at de kan begynde at lave beregninger, som er industrielt relevante. Og det betyder altså, at så kan man logge ind fra sit firma derhjemme og lave kvanteberegninger eller helt nye materialer. De 50 kvantebits er ikke nok til at adressere de kæmpe store udfordringer, som jeg har snakket om før. Der skal vi op på hundredvis eller tusindvis. Og der vil jeg gerne fortælle bare en lille smule om min forskning her i feltet. Og det er, at sammen med nogle forskere i Tyskland, så har vi bygget sådan en lille krystal, hvor sådan en lille æggebakkestruktur, hvor der er enkelte atomer i hver af æggebakkebrøndene. Og den er så kold, at det faktisk er verdens koldeste krystal. Den er rigtig kold, men den er ikke kold nok, for hvis I kigger på billedet deroppe, så kan I se, at der er nogle små huller i krystallen. Og det er fordi, den ikke er 0 temperatur. Hvis man har en kvantecomputer med hundredvis af bits, så vil det være verdens største kvantecomputer, men hvis der er et enkelt hul, så fungerer den slet ikke. Derfor skal vi finde nye måder at køle de her atomer på. Og det, som vi har gjort, det er, at vi har taget den proces, som er lige præcis det samme, som I har kaffe, og så fordampningskøler det, altså det bliver koldere og koldere. Det gør vi også nede i laboratoriet. Det er lidt mere kompliceret proces. Der er laserstråler og magnetfelter, som skal styres. Men det vi har gjort, det er, at vi har taget den proces og ladet folk på internettet få lov til at hjælpe os med at finde nye løsninger. 1000 mennesker rundt omkring i verden har logget ind og har fundet nye løsninger, som var bedre og koldere end det, vi gjorde før. Den måde har vi demokratiseret udviklingsprocessen. Derudover så kan vi også tage sådan en lille laserstråle og sende den ind og fokusere den på et enkelt atom, og så kan vi flippe den fra en lysende tilstand til en ikke-lysende tilstand. Og nu har vi næsten den største kvantecomputer i verden, bortset fra, at vi skal kunne samle et atom op med den her lyspincet og flytte den fra en brønd til en anden brønd. Og så sker der et problem, og det er, at et atom er ikke bare en bold, det er en væske, en bølge. Og når der sker, at vi flytter på en bølge, så sker det samme, som vi tager et glas vand og prøver at løbe med det, så begynder det at skvulpe.
Og det er lige præcis det, der sker i vores computer, det er, at atomet begynder at skvulpe. Et skvulpende atom i en kvantecomputer gør, at kvantecomputeren giver forkerte resultater. Igen kunne vi ikke løse det på almindelige computere og med kunstig intelligens, og derfor prøvede vi noget nyt. Vi lavede et computerspil. I kan gå til scienceathome.org eller på jeres iPhone, og så kan I finde spillet, der hedder Quantum Moves. Og det har 200.000 mennesker rundt omkring i verden spillet, og det I ser her, det er en, der styrer en lyspincet og et atom og får den der bølge og prøver at få det til ikke at skvulpe til sidst. De 200.000 mennesker har fundet løsninger, som vores komplicerede algoritmer ikke kunne finde. Og ideen det er nu, at vi tager den bedste af alle de 200.000 menneskers løsninger og implementerer den direkte i laboratoriet til at lave laserstrålers bevægelser. Resultatet publicerede vi i Nature i sidste år, og det gav lidt pressemeddelelse, og især fordi, at de journalisterne godt kunne lide den der historie med, at endelig var der et emne, hvor vi mennesker var bedst. Så der var nogen, der skrev, "Take that AI", skrev de på LA Times for eksempel. Så det er altså fordi, at vi får hele tiden den her fornemmelse af, at computerne eller kunstig intelligens algoritmerne simpelthen udkonkurrerer os. Men der er et eller andet, der er bedre ved os mennesker. Og faktisk så er der flere og flere kunstig intelligensforskere, som siger, at vi med moderne teknologi, kunstig intelligensteknologi, ikke kan komme til rigtig menneskelig intelligens. Hvad skal vi gøre for at udvikle rigtig menneskelig intelligens i computere? Gary Marcus for eksempel siger, at vi skal til at studere den menneskelige psykologi i meget højere grad. Hvad betyder det? Vi skal til at lære af vores menneskers intuitive evne til, baseret på lidt data og ikke meget data, at træffe rigtige beslutninger. Så det vi har fundet ud af, det er, at jeg har 200.000 mennesker online, som løser komplicerede problemer. Og det er lige pludselig ikke bare et laboratorium til at udvikle nye løsninger inden for kvantefysikken, men også et online laboratorium til at forstå mere omkring os mennesker og hvordan vi fungerer. Og vi vil udvikle et kæmpestort socialt laboratorium, hvor vi prøver at forstå, hvad det er, der sker, når vi mennesker interagerer i komplicerede sammenhænge. Det vi gør, det er, at vi tager vores kvantecomputerspil, og så tager vi og udvikler en serie af lidt simplere problemer, og så studerer vi på massiv skala, hvordan mennesker løser problemer, simple problemer, mellemsvære problemer og rigtig svære problemer, og dermed prøver vi så at få en forståelse for, hvordan vi mennesker egentlig fungerer. Et af spillene hedder Skill Labs, og med det der prøver vi faktisk at erstatte noget, der hedder Big Five personlighedstest, som vi også kommer til at høre lidt om, i den forstand, at vi kan lave kognitiv profilering af millioner af mennesker online. Den store vision, vi har, det er at forvandle det her spilunivers til en virtuel verden, som vi forskere bestemmer. Vi vil gerne have millioner af mennesker til at gå ind og være i vores verden, i stedet for andre virtuelle verdener. En verden, hvor vi nu kan på systematisk måde teste politiske tiltags effekter på økonomisk ulighed, som vi ikke har nogen anelse om lige nu. Forskellige politiske systemer, det danske, norske, amerikanske. Hvad er forskellen, når man har forskellige størrelser af befolkninger? Og hvad sker der egentlig på makroøkonomisk skala, når for eksempel Nationalbanken hæver eller sænker renten? Vi ved det ikke, for vi kan ikke forstå den slags systemer, men vi vil prøve at simulere os til det. Vi er jo selvfølgelig ikke bare mig som en helt almindelig kvantefysiker, det er maskinlæringsfolk og psykologer osv. Tak skal I have. Tusind takk.